Når jeg skal sy stof sammen på min symaskine, så skal jeg lægge mærke til, at der hernede i bunden er sådan en sømplade. Og det mål, der står her, som er vist ved hjælp af sådan en streg, og her er det 10 mm, det er afstanden, der er fra nålen og ud til den streg. 10 mm, det er 1 cm. Det er, hvis nålen den står lige i midten. Det gør den som regel, når man skal sy stikkesting. Hvis jeg lægger kanten herud til, så er det afstanden fra nålen, og herud til, så er det 15 mm, det er 1,5 cm. Når jeg nu skal til at sy, hvis jeg så lader kanten af mit stof følge kanten af sømpladen, så vil sømrummet, og det vil jeg vise jer bagefter, blive den afstand. I det her tilfælde vil jeg sy med 1,5 cm, altså 15 mm. Og så har jeg indstillet symaskinen på forhånd til sy stikkesting 2,5 eller 2, og så syr jeg. Hæfte. Og så skal jeg styre, og nu kan I se, at den syr lige hen over knappenålene, det er ikke noget problem. Og jeg skal sørge for at styre min kant hele tiden efter den her retningsgiver herude. Og så syr jeg lige så stille. Når man så har syet sit stof sammen, så piller man nålene ud. Og så skal man have det strøget på plads, hvor man skal have sømrummet. Man skal have sømmet strøget fra hinanden. Her er et søm, det hedder et søm. Og det stykke fra sømmet og ud til kanten af stoffet hedder et sømrum. Det er rum, der er fra søm og ud til kanten. Hvis det sømrum er for smalt, så vil stoffet ikke holde. Her er det i hvert fald ikke for smalt. Og for ligesom at få en pæn sammensyning her, så skal man jo hen og have strøget de her to stoffer fra hinanden. Og i det her tilfælde kan man godt vælge at stryge de her to til hver sin side også, for ellers bliver den tykkere i den ene side. Og nu har vi en rigtig fin sammensyning her. Man kan ikke se tråden. Det holder rigtig godt, fordi vi har et bredt sømrum, og jeg har zigzagget kanten herude, så det trævler ikke længere. Det her er at sy sammen ret mod ret.